Her for 3 måneder siden. Ja, jeg har jo læst dem og glemt dem igen. Hvor Einstein og Newton og Pascal er ude at gå i skoven. Ja, hvad sker der så? Så siger Newton, at det kan jeg ikke finde ud af. Men de går og røvkæder sig. Selvfølgelig. Og så er det Einstein, han siger, hvad fanden, skal vi ikke lege skjult? Nå, okay. Så fik de Einstein, ja. Og så de to andre, de skal jo finde på et eller andet, ikke? Så Pascal, han drøner ud i skoven og hopper på hovedet i den første busk, og så er han væk. Ja. Og Newton står og tænker lidt over det. Og så tager han en pind, og så tegner han en firkant på jorden, og så hopper han ind i firkanten. Ja. Og så Einstein, det er, du ved, han er jo sådan relativistisk, så 37, 5, 28, 17, 32, så før eller siden rammer han 100, ikke? Ja. Jeg kommer. Så vender han sig om, og så siger han, aha, I found Newton. Så siger Newton, actually, you found 1 Newton per square meter, so you found Pascal. Ja, det er kun en knød, der forstår det. Og Pascal, han sidder stadigvæk ude i hækken. Så skulle jeg